Hej, jeg hedder Højen. Fuck min plask as. Med din store plask gosk. Smid mig. Knæpper med den hundkys, markys, marjalla, kys, markys, marjalla. Hej det, mig, Jenny Nielsen. Øs. Jeg boller med Emil Højen. Og Jenny. Og Høj. Højen. Du skal ikke kontakte mig mere. Udslaget, en lort, jeg boller den nu. Fuck Mikke. Nej, det er Muhammed. Jeg knipper dig nu. Brøl. En unge ville bare godt fuske Jenny. Okay, fusk bare. Jenny. Han var dum. Trøst mig. Det gider jeg sgu da ikke, det er en so. Du skal ikke kontakte mig mere. Jeg er tilbage for at spise, Høj. Hjælp. Nu slår jeg på hovedet. Idiot, du skal ikke kontakte mig mere. Farvel. Og fusk flere mænd. Lort er godt. Jeg håber at glatter kommer. Glatter er i huset. Nu skal jeg bare knalde, Høj. Har I glatter fusk mig nu? Jeg er klar. Og det er godt med din plaskosk. Ja. Og tak for det. Hvor hilsen glatter hen. Du har lige fusket min kæreste. Og jeg er glad. Jeg har bollet en stram rød. Hej det af mig. Højen. Jeg er blevet trans.